Mit navn det er Ian Quest, og jeg er seniorkonsulent hos CSIS Security Group. Og jeg er en af dem, der skal præsentere et af de kurser, som vi har her i fremtiden. Kurset hedder Secure Development, og handler om, at vi tager OVAS Top 10, som er en liste af alvorlige sikkerhedsfejl, som vi som oftest finder i webapplikationer, og præsenterer dem en efter en, hvor vi starter med den mest alvorlige. Pointen er, at vi skal prøve at præsentere over for udviklerne, hvad det er, der er vigtigt at kigge på, når vi udvikler kode. Det er ikke altid, man har sikkerhedshatten på, men nok højst sandsynligt har udviklingshatten på i stedet for. Og så er det, at vi skal til at fokusere lidt mere på sikkerhed, når vi udvikler og lægger applikationer op på internettet. Vi starter ud med at kigge på, SQL injection, som er en meget alvorlig sikkerhedsfejl, vi finder i rigtig mange applikationer, som går ud på at en udvikler, han har måske ikke helt tænkt sig om, da han ligger data ned i databasen, og på den måde så kan en angriber altså gå ind og og data direkte ned i databasen eller udtrække data, hvis det skulle være. Og der er det bare vigtigt at vi inspirerer udviklerne til at kigge lidt mere på, hvordan vi kan lave sikker udvikling, og sørge for at sætte de rigtige procedurer op, sådan så at den her udvikling den sker på en fornuftig måde, og ikke bare bliver lagt ud på internettet, som, som vi nu synes er, er nødvendigt.